Kender du det her med, når en lidt lille ting, den rammer dig meget hårdere, end den egentlig burde? Det kan være en kommentar fra chefen, det kan være en besked, der ikke lige bliver besvaret, en aftale, der bliver aflyst. Og pludselig, så fylder det bare alt inde i dig. Og bagefter så sidder du måske og tænker, hvorfor reagerede jeg egentlig så voldsomt på det her? Men her er noget, der lige er vigtigt at vide for dig, fordi det er sjældent den her selve situationen, du reagerer på. Det er tit et gammelt ømt punkt, det her det rammer. Det er følelsen af at blive overset, følelsen af at blive valgt fra, eller ikke være god nok eller vigtig nok. Så situationen, den er ny, men følelsen, den er gammel og alt for velkendt. Og det her, det ser jeg meget ofte hos mine klienter, og når de først forventer om at forstå, hvor reaktionen kommer fra, så bliver man også meget sødere og mildere ved sig selv. Altså, det ændrer ikke alting fra en dag til den anden, men det er tit der, hvor det begynder. Og det er ikke fordi, du får følelser, og du er heller ikke gået i stykker med noget. Der er bare noget i dig, som aldrig er blevet mødt og blevet behandlet ordentligt. Og hvordan arbejder du så med det? Det laver jeg faktisk løbende videoer om herinde. Så sørg for at følge med fremover, og så skal jeg jo hjælpe dig med det.